Halløj, jeg har fået en rigtig god idé. Den handler om ribene, den handler om vandpistoler, den handler en lille smule om chokolade, den kan også handle om en bog. Det her det er afsnit 6 i det, jeg kalder spørgløs. Det er det koncept, hvor du kan stille spørgsmål om markedsføring på sociale medier, udviklingen og trends, og så skal jeg prøve så godt jeg kan at komme med svar i den efterfølgende video. Her i afsnit 6, der tager jeg tre spørgsmål op fra folk, der skrev spørgsmål under afsnit 5. Og vi skal tale om at fange likers, der er kommet derud, hvor man ikke længere får fat i dem. Og vi skal tale om content marketing. Vi skal tale en lille forlænget spørgsmål af det, vi talte om i sidste afsnit, content shock. Vi skal også have kort det bedste spørgsmål. Det er vedkommende, der så skal have chokolade fra Choco Yeah Yeah. Den er ikke sponsoreret, men det kunne den have været. Og det er der, hvor alle de gode idéer kommer ind. Det er ikke sådan, at det her skal derop i. Det var egentlig bare, fordi jeg havde det inden for rækkevidde, at jeg vil sige... Det behøver jo ikke at være chokolade hver gang, vi laver spørgløs til den bedste spørger. Og der kan det være, at du har en god idé til noget, der kan være præmie i det her show. Det vigtigste er bare, at min integritet, den der altså at min ære ikke bliver fucket op. Så send mig nu noget, så folk ikke synes, det er for tykt. Det skal være noget, som jeg ikke bliver smurt ind i reklame, men vi kan give til folk. Og det kunne være en bog, og her en anbefaling, Anders Stahls, med lyt, mens du taler. Ingen gang en anbefaling af indholdet, fordi jeg er kun kommet til... Her, sådan et godt stykke ind, men bare det at titlen er der, og den er udkommet, er et win for dem, der gerne vil være foredragsholdere. Nå, vi skal til sagen. Jeg har Rikke Kirk siddende her på skærmen. Rikke Kirk spurgte under video, eller undskyld, afsnit 5 om følgende. Hvad er den bedste måde at promovere sin side på, hvis man ikke skal købe sig fattig i boosts? Rikke, det er et reelt spørgsmål. Vi lever i en tid, hvor det her med algoritmen og synligheden bliver sværere og sværere. Så på den der, og ganske kort på den der, vil jeg sige, lav nogle samarbejder, partnerskaber, team op med nogle andre, sådan så der er andre i din historie, så du har nogen at tale om, som deler det med vilje. Og det vil altså sige en form for... Jeg tænker ikke specifikt på sponsorerede blogger og sådan noget. Jeg er mere på hey, vi laver et arrangement, eller vi laver noget delevenligt indhold i samarbejde med en, vi har interviewet, fordi så kan vedkommende lige sige, hey, se, jeg har interviewet dem derovre, og så boing, boing, så rører den vej. Hvis du går fysisk, og der kommer folk, så boing, boing. Jeg har for eksempel lige været til et arrangement på Hilton, hvor... Altså, hvad fanden skal hotellet tale om, hvis ikke de laver et eller andet? Det vil være civilt hotel, og vi er åbent igen, og vi har faktisk en rigtig flot buffet. Så laver de et arrangement, og så kommer der folk ind i huset og taler om Hilton, og de tager billeder af os, der kommer og siger, gå ind på Facebook og find jer selv, og sig, I var på Hilton. Så på den måde, synes jeg, at jeg svarer bedst på den her, altså meget centralt spørgsmål for community managers. Hvordan får vi siden fremad, hvis ikke vi bare skal gribe til den, som Facebook synes, vi skal gribe til? Og det ligger altså i interaktioner og partnerskaber med andre. Og hvis ikke der er noget at tale om, må du skabe det. Okay? Godt. Næste. Karin Kløjgaard Trolle. Apropos content, som vi talte om i forrige video, du kan finde link til videoen i kommentarerne nedenunder. Der ligger jeg selv, så du rører direkte ned og ser forrige afsnit. Hvad er efter... din mening, det bedste format på en opt-in bribe her i maj 2015. En opt-in bribe, skal vi måske lige uddybe helt kort, det er konceptet, hvor man prøver at få nogen til at give deres navn og e-mailadresse mod at få noget. Og derfor uddyber Karin med sådan her. Med format tænker jeg, skal man lave en e-bog, skal man lave ressourceguide, skal man lave et e-kursus, skal man give rabatkuponer, skal man give video. Og Karin, jeg vil angribe den sådan rimelig fra fløjen, hvor du tænker, hey, nu kommer der noget her i midten, jeg laver lige fløjen. Hvorfor stoppe ved én ting? Hvorfor ikke, altså hvorfor lade sig begrænse af transportformen? Forstået sådan her. Opgaven for dig er at lave noget, som folk kan hente og få et quick fix. Første smagsprøve er gratis. Så når du har lavet for eksempel en e-bog, som på en kurve fra forholdsvis nemt, og det man kan begynde med, når man er i målgruppen for produktet, ud med det, der bliver sværere og sværere. Lav noget herover altid. Så har du lavet en e-bog herover, så kan du lave nogle lydfil, så kan du lave en video, så kan du lave, hvad sagde du mere, rabatkuponer. Og alt sammen kan ligge forskellige steder i dit univers. Alle sammen fungerer som opt-in bribe. Så i stedet for at pege på en, fordi den ene er stærk til noget, den anden kan være stærk anderledes. Der er jo ingen rigtige og forkerte svar her, andet end
måske at ryste dig lidt og sige, hvorfor stoppe ved transportformen? Du skal bare få din viden transporteret over, og du skal have folk til at opte ind, altså afgive data for det. Så go girl, find det rigtige emne, fokuser 90% på det, og så brug de sidste 10% på at afgøre, hvilken transportform du vil bruge til det. Skide godt. Maria Ommel Hansen, Hansen, jeg ved ikke, hvordan man staver eller udtaler, jeg ved godt, hvordan man staver det, udtaler efternavnet. Der er chokolade til dig for det bedste spørgsmål. Og det bliver det, fordi det gav mig lige anledning til at sige noget. Jeg tror ikke, jeg har sagt det på andre steder end mine kurser. Jeg har kun sagt det, jeg har sagt det på kurser, men jeg har ikke sagt det i blogindlæg, jeg har ikke sagt det i videoer. Og hermed, hvis du, kære trofaste seer, er med helt frem til 5,5 minutter ind i den her video, så får du noget af det, som folk tænker, åh, det er et trick, det er fandme syret. Ja, og lige om lidt skal du høre. Men inden jeg kommer med svaret til Maria, så skal du vide, at det her format spørgløs, det kan du hyre undertegnet til. Det vil sige, hvis du sidder på bureausiden og har en masse kunder selv, så kan det være, at du har brug for at få nogen at spille bold med op mod. Men så har vi den her kunde, så har vi den her kunde unavngivet, så har vi den her kunde, så ligger der et andet brand herover. Og så kan man, møde sådan en jam session. Jeg har prøvet det med et par kunder nu, og det er super fedt. Så byd ind på det, kontakt mig og spørg mig, ikke jeg er frisk på at komme ud på en jam session. Nu skal vi til svaret her, eller spørgsmålet først, og så svaret. Kan man få fat i dem, som synes godt om ens side igen, hvor man muligvis er blevet frasorteret i deres Facebook-feed, på grund af, at de ikke har liket ens opslag i lang tid? Godt spurgt, Maria, fordi det betyder, at du har fanget, at man kan miste folk, hvis man er kedelig, ikke engagerer folk, og algoritmen bliver strammet, og ens reach daler og daler sig. Sidder der en bruger herover og kigger i sin telefon, og så bliver man frasorteret, fordi affiniteten er virkelig sløj. Det er længe siden, at personen har ageret med virksomheden, så når virksomheden taler, kommer det ikke med i skærmen hos brugeren. Og her kommer et tricks, som faktisk har været brugbart, helt fra tilbage, hvor algoritmesnakken blev virkelig alvorlig, vi er tilbage i 2013. Faktum er, at hvis du kan få brugeren ind og røre ved din historie, så genoplives forholdet mellem brugeren og siden. Yes, det vil altså sige, at og det bliver bevist omvendt. Hvis brugeren ikke rører ved dit indhold, så glider de længere væk, og så får de slet ikke opdateringerne i feedet. Men kan vi få dem ind og røre ved nogle opdateringer, så suger de jo sig selv ind i kommunikationen og viser Facebook ved deres aktivitet, at de faktisk godt stadig kan lide siden. Og du kender det fra privat univers, både du, Maria, og dig, der lytter med på tredje mand her. Hvis man er meget aktiv i en gruppe, og man faktisk måske sidder og loller lidt over, at der findes en gruppe inden for et eller andet, så klikker man lidt rundt, og man er med i den, og man forstår ikke, hvorfor man er trukket ind i den, og tænker, det var godt noget mærkeligt noget. Så næste dag, så ligger det øverst, og så har man billeder fra gamle Hvidovre eller et eller andet, så man tænker, hvad lavede jeg i den gruppe, og hvorfor er jeg med i den? Og så fylder det helt vildt meget. Det er jo fordi, Facebook har fanget og troet, at man var interesseret i den, så derfor skal den ligge højt dagen efter. Så hvis vi kan få aktiveret folk, så de gør noget selv, så sender de signal til Facebook om, at man skal være mere synlig over for dem. Så når det er opgaven, så vil jeg gerne se dig skrive ud til dit nyhedsbrev. Skriv ud på nyhedsbrevet, hvor du har nogen at skrive til. Hey, vi har lige lagt det her på Facebook. Og hvis du har en klikrate, der er nogenlunde hederlig, først en åbningsrate, og så en klikrate, der er nogenlunde hederlig, så får du faktisk brugerne til, mens de er logget ind, at gå ind i sidens indhold. Du skal linke til en Facebook-opdatering og trykke play, der kunne ligge en video, der kunne ligge en billedside, de skal bladre i. Så får du dem til at gå ind og sende signalet til Facebook om, hey, af en eller anden årsag, så gik bruger X ind på siden Y. Og det var så, fordi siden Y sendte en e-mail og sagde til, at X skulle gøre det, men det kan Facebook jo ikke se. Så når du får folk ind og pille i dit materiale, så ser det naturligt ud fra Facebooks side, og så bliver du fremhævet i feedet igen. Samme trick. Samme trick lader sig gælde med embeddede ting. Hvis du har trafik på hjemmesiden, der er trafik på en blog for eksempel, der er trafik i nyhedssektionen på en side, så kan du tage en Facebook-video og embedde den, svarende til at embedde YouTube-videoer. Så er det min antagelse, det er kun på antagelsesniveau, men det er min antagelse, hvis brugeren er logget ind og sidder og suger en Facebook-video fra din page i embeddet i en blog, så viser brugeren X, at siden Y stadig er interessant, fordi brugeren X sidder og konsumerer en video fra Y, godt nok ude på et andet sted, men det er måske for Facebook uvedkommende. Facebook tænker bare, at bruger X kan stadig lide side Y. Så derned til pointen, det var e-mail, og det var embedded funktion. To måder at få folk tilbage. Tillykke med,
Chokolade Maria, vi skal til at lukke det her afsnit. Husk kontakt mig, hvis du vil lege spørgeløs ude i din virksomhed. Og du, som lytter med her og ikke vil gøre den, tag den light, stil et spørgsmål hernede, så tager vi den i næste afsnit. Indtil vi ses, så have det rigtig godt.